Denne sang går ud til hverdagens helte. Dem, der bare hjælper andre uden at få meget igen. Dem, der gør en forskel. Back up! Fyr, der bor hjemme i mors kælder. Hygge, hacker, snapchatter via mine Google-briller. Jeg har styr på XLR og USB-kabler. Programmerer natten lang, jeg har disketter i stabler. Men til hverdag, der hjælper jeg dig med dine datamat-specifikke problematikker. Din PC fucker op, og der er urler i mosen. Jeg venter bare på, at du skal stille diagnosen. Den har slettet hele mappen med info om min hobby. Haha, det kan lære dig at tage hard copy. Jeg er din IT-mand, jeg ved alt, hvad IT kan. Med din printer er dit net ned igen. Så jeg er din IT-mand, EDB-OB-mand. Det er mig, der fikser det, når ingen andre kan. Hey, så skete det igen, du kigger lige igennem dig. Det slår mig lige nu, hvordan du prøver at gemme dig. Egentlig pænt ser du ikke kan se min vej. Forleden var det dig, der havde brug for mig. En IT-mand er sådan en fyr, vi sikkert alle sammen kender. Men ikke godt nok til, at man er Facebook-venner. Går ikke af barn end for en lang anekdote. Vittigheder pænt og en practical yoga. Har dine koder, kender alle dine vaner. Transaktionelt interesseret i en smuk afrikaner. Han er din IT-mand, han ved alt hvad IT kan. Beef med din printer, er din net ned igen. Så er din IT-mand EDB Obi-Wan. Det er ham, der fikser det, når ingen andre kan. Nå, så min måned er pludselig en anden lyd, hva? Jeg er din IT-mand, jeg ved alt hvad IT kan. Om der er beef med din printer, eller nettet er ned igen. Så er det ham, der kan fikse det, ikke starte og fikse med det. Så det hele bare funker igen. Jeg kan ikke give det blik, når du panisk kommer rendende, og du siger: hjælp mig IT-mand, ellers falder der brændende. Deadline om en time, og mine filer er væk. Jeg troede, jeg havde backup på det her USB-tjek. Er det roligt, mit ven, jeg backswitcher en bagdør. Bugchecker dit motherboard, men starter din bagdør. Og så dit filer genskabt på ny. Fremover ved jeg rødder til at lave en backup i sky. Det er faktisk super vigtigt at lave en online backup. Der er rigtig mange, der tager klip. Hey, jeg vil snakke med dig. Hey, jeg vil snakke med dig. Hey, hey, IT, man, du ser dem. Stop, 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 stop! Hvorfor fuck er der børn på arbejdspladsen? Hva? Ingen børn på arbejdspladsen! Online backup er vigtigt. Det er vigtigt, at du ser. Tak, puha. Jeg er din IT-mand, jeg ved alt hvad IT kan. Beef med din printer, er din net ned igen. Så jeg er din IT-mand, EDB Obi-Wan. Det er mig, der fikser det, når ingen andre kan. Det er mig, som bare med et enkelt klik kan sende et link til din kæreste med din samlede browserhistorik. Så du må hellere være flink ved IT-mand. Han kender alle ting, du googler. Han er jo god nok, ham der IT-mand. Du skal holde dig god venner med ham. Facebook-fan i dag, så vil han redde dig i en pinlig sag. For du er kommet til at klikke på noget, som du ikke skulle have klikket på.